Altså, jeg er jo kontrolfreaken, og det har jeg jo altid været. Jeg er hende, som der afsætter tid i kalenderen til at græde. Da jeg fandt ud af, at lægerne frygtede, at vores datter hun muligvis ville udvikle et syndrom, der gjorde hende sprogløs og støttekrævende resten af hendes liv, der faldt hele min verden sammen. Altså, der kunne jeg næsten ikke kapere mere, fordi at det havde været så hårdt et forløb med min familie og stå frem, og jeg kæmpede med myndighederne om at få hjælp, og så blev min datter også syg. Og der faldt hele min verden bare sammen, men jeg holdt facaden, og jeg holdt masken, og jeg tog hjem, og efter jeg havde kysset min datter godnat, og så afsatte jeg tid til, at klokken 8, der må du græde, der må du bryde sammen. Men det må så ikke vare for længe, det må kun vare til klokken 8:30. Så i den halve time, der gav jeg mig selv lov til at græde og råbe og skrige og altså opføre mig fuldstændig sindssygt, og heldigvis var jeg jo alene hjemme. Men det kunne jeg få lov til en halv time, og så skulle jeg ligesom noget andet bagefter. Så var det overstået, og det er det jo stadig ikke i dag, men sådan var det. Sådan var det nødt til at være, fordi at jeg kunne ikke blive ved med at hænge fast i det. Det kunne jeg simpelthen bare ikke magte. Så det var bare det, og så skulle vi ligesom videre, og så måtte vi prøve at få det bedste ud af den situation, og finde ud af, hvordan vi klarede, hvis hun så udviklede det her syndrom, hvilket hun heldigvis ikke har gjort endnu, og som vi heller ikke tror, hun vil gøre. Men det er et af de der eksempler på, at hvor kontrolleret jeg har været indtil for ganske nylig. Så er der det her omkring med at vise følelser, vise sårbarhed, og det er jeg jo blevet meget, meget bedre til, efter jeg har stået frem, fordi jeg jo så også har valgt at dele åbent omkring nogle meget sårbare ting. Men det her med at græde, for eksempel, det er ikke noget, jeg har gjort. Så den første gang, at min mand så mig bryde fuldstændig sammen undervejs i det her forløb, hvor at jeg har haft en kamp med min familie og myndighederne, der var det nok lige så voldsomt for ham, som det var for mig. Jeg lå på gulvet i fosterstilling og bare græd og brølede, brød fuldstændig sammen. Og sådan har han aldrig nogensinde set mig før. Jeg er altid hende, der er stærk, jeg er hende, der trøster andre, jeg er hende, der har styr på det og fikser ting. Jeg er ikke hende, der bryder sammen. Men det var jo så den dag, og han vidste slet ikke, hvad han skulle gøre. Han vidste ikke, hvad han skulle stille op, fordi at han aldrig nogensinde har set mig sådan før. Så det var meget voldsomt for os begge to på alle mulige måder. Så er der det her omkring ændringer i planerne. Det er jeg heller ikke ret god til. Uventede gæster. Det kan få mig til at gå helt i panik. Altså, jeg holder min facade, og jeg viser ikke folk, at jeg er fuldstændig rædselsslagen og skrækslagen indvendigt, men jeg er ikke ret god til det. Altså, hvis jeg står med morgenhår, og der er rodet inde i huset, eller det er jo bare en lille del af det, men det er lige så meget det der med at mentalt forberede sig på, nu kommer der mennesker i mit hjem. Det er jeg nødt til at vide, simpelthen et stykke tid i forvejen, for at jeg ligesom kan have mig selv med og være i det. Her for nylig, der oplevede jeg faktisk at få uventet besøg. Og jeg opdagede så også, at det faktisk var okay. Altså lige den dag i hvert fald, der havde jeg det okay med det, og jeg kunne slappe af med det, og jeg kunne slappe af i det. Altså, og det var en kæmpe sejr for mig. For andre, der er det jo bare sådan noget, der bare sker. Altså, de tænker, det er da ikke noget-agtigt. Men for mig, der var det kæmpe, kæmpe stort at bare kunne slappe af sammen med de her mennesker, der nu havde lyst til at komme og sige hej. Og det var rigtig fedt. Det var en fed oplevelse for mig. Så her for et par uger siden havde vi 9 års bryllupsdag. Og min mand, vi overrasker hinanden hvert år. Vi har ikke været så gode til det de sidste par år, fordi der ligesom har været alt muligt andet. Men i år ville han så overraske mig. Og det er lidt af en opgave,
få en pårørende til en kontrolfreak, skulle jeg hilse at sige. Fordi at vi er ikke ret gode til det der med at ikke vide, hvad der skal ske. Og han var sådan ligesom nødt til, og det vidste han godt, at fordi jeg er ekstremt blufærdig og sådan noget, så var han nødt til ligesom at fortælle, at det var noget med, at jeg skulle have noget badetøj med. Og min hjerne kørte jo bare på højtryk, hvad er det, vi skal, og hvor skal vi hen? Fordi jeg har ikke lyst til at stå i badetøj hvor som helst. Altså det har jeg det simpelthen bare ikke godt med. Så til sidst så var han jo nødt til at fortælle, hvad det var, vi skulle. Fordi jeg kunne slet ikke finde ud af det, og jeg kunne ikke slappe af med det. Så jeg fik jo ud af ham, at vi skulle op i det her tyrkiske bad, hvor vi har været flere gange. Fordi så vidste jeg ligesom under hvilke forhold det så også var, og sådan nogenlunde hvor mange mennesker der ville være og så videre. Så der var jo ikke så meget overraskelse i det. Men for mig der var det faktisk rart at vide det, i stedet for at stå der og ikke vide det før. Altså det har jeg det rigtig skidt med. Så det er sådan noget, jeg skal arbejde med også, og som jeg gør hver dag. Og spænde, eller trække den der elastik lidt ud, så jeg bliver lidt mere fleksibel. Altså jeg er blevet meget bedre til det i kraft af også, at vores datter er syg, fordi at vi er nødt til at skifte scenen rigtig mange gange i løbet af en dag, når hun har anfald. Så jeg er da klart blevet meget bedre til det, men det er noget, der udfordrer mig dagligt. Det er det, fordi at det er jo en del af min voksen identitet. Det har jo været at genvinde noget af den der tabte kontrol. Og nu skal jeg så ligesom finde en gylden mellemvej, hvor at jeg ikke er total freak, men stadig måske har brug for lidt struktur, fordi det tror jeg, de fleste mennesker har godt af, at der er noget struktur i deres hverdag og deres liv. Det skal bare ikke over i det der ekstreme, hvor at man er nødt til at afsætte tid i kalenderen til at græde, for eksempel.